så er jeg klar. Åh, hej Audrey. Jeg troede, at prins Ben ville... Ben har nok at tænke på med de nye elever, der kommer om lidt. Nå. Jeg har sagt, at jeg nok skal hjælpe med velkomstkomiteen. Det synes jeg da godt, men... Bare rolig. Jeg har allerede lavet en liste med alt, hvad vi skal bruge. Nå. Skriver du ned? Ja da. En limousine til at køre mig hen. Du ved, noget stilfuldt, men ikke overdådigt. Så billigt stilfuldt. Jeg ved ikke, hvad sådan nogen spiser. Der var nogen, der sagde frøer og salamander. Jeg skal ikke dømme nogen, men... Ingen amfibier. Jeg ved, at Ben gerne vil give dem en ordentlig velkomst. Så lad os sørge for, at skoleorkestret er der. Og selvfølgelig skal vi bruge nogen til at vise dem skolen, sovesalene, få styr på deres skemaer og forhindre dem i at brænde stedet ned til grunden med det samme. Er du med på den? Godt. Det var det hele. Nå. Sit til, når det er klaret. Nu skal jeg bare finde ud af, hvad jeg skal tage på, når Ben inviterer mig til kroningsballet. Om I er klar eller ej, nu kommer de. Vær sød, Auridon. Nogen kigger.